John, du er jo chefflyvereder her for Nordkystens Livredningstjeneste, og vi står hernede på Østmolen hernede i Gilleleje. I har hen over de næste tre weekender, det vil sige både her lørdag og søndag, resten af november måned, der er I livreddere på strandene. Hvorhenne er livredderne, og hvorfor? Jamen, vi har flyttet livredderne i forhold til, hvor de plejer at være, fordi at det er ikke så fedt at gå ud og bade fra en sandstrand, når vandet er koldt. Så vi er i Snekkersten på havnen der, hvor vinterbaderne går ned. Så har vi stillet os op her på Gilleleje Østmål. Og der har vi faktisk valgt at gøre det sådan, at vi rykker en lille smule ind fra vinterbaderne for at sørge for, at der er plads til os alle sammen. Og så til sidst er vi helt ude på spidsen af molen i Lynæs, hvor vinterbaderne også har deres sauna. Så det har vi prøvet at flytte lidt rundt for at kunne gøre det sikkert og trygt. Og forhåbentlig er det ikke for meget østenvind, for så kommer der bølger. Det her med, hvorfor overhovedet sætte livredderne ud, det er trods alt november, det er jo, jeg vil lige sige, ikke et værd at jævne ud i. Nej, og det er der så men også nogle af mine livredder, der synes. Men det er sådan, i forhold til hele coronasituationen, så er der en begrænsning på, hvor mange mennesker, der kan være på voksenhold i svømmehaller og til triathlon og alle de her ting. Så tænkte vi, jamen prøv at høre, vandet er stadigvæk to cifre, så det er en slags sommer. Og hvis man startede med at dyrke sin triathlon eller åbenvandssvømning i maj måned, så er temperaturen nogenlunde den samme nu. Så derfor vil vi gerne synliggøre den mulighed. Og så den anden ting, det var, at vi kunne også godt tænke os at få folk til at prøve det her lidt af, og så sige, hvad kan mine børn, hvad kan jeg selv, når vandet er koldt uden våddragt, hvis jeg falder i havnen eller noget andet, sådan at vi får lært at håndtere de her ulykker, der sker i koldt vand og havne. Ja, vi kan bare se en nylig tv-ting, der kom frem omkring for eksempel Estonia, og man hører de her overlevende fortælle om, hvordan det er faldet ned i vandet. Alt var slemt, men at ryge ned i det her kolde vand, det var 100 gange værre end noget, de nogensinde havde forestillet sig, fordi de kun havde svømmet i en svømmehal. Ja, og det er måske nogle gange det, vi overvurderer, når vi har gået til svømning og lært at svømme 400 meter i svømmebassin, der er 27 grader. Det er fantastisk fedt det her, når man først har vendet sig til det. Det tager første gang, man skal i, så tænker man, at det her kommer ikke til at ske. Det gjorde jeg også selv. Virkelig, det kommer ikke til at ske. Og jeg sagde det med overbevisning til den, der lukkede mig i. Og så siger hun, jamen prøv lige at give det et minuts tid for kontrol over din vejrtrækning. Men så kan man faktisk svømme både 400 meter og 1000 meter. Jeg vil ikke starte med det, men få den kontrol over sin vejrtrækning, når man går ned i det her vand. Så kan sådan en almindelig normalvægtig, okay, måske normal overvægtig person som mig, i hvert fald være dernede 40 minutter til 50 minutter, inden det går galt. Hvordan, det er jo koldt, jamen det kan vi godt. Vi kan jo gå udenfor og stå udenfor uden en jakke på, og stå med det lige og småfryser lidt, og det går egentlig meget godt alligevel jo. Hvorfor er det anderledes at komme ned i vand, bare fordi det er koldt? Fordi vand afkøler mere. Det er nogenlunde ligesom, når du sætter fingrene ind i ovnen. Så længe du ikke rører noget derinde, så kan du godt holde ud at være der et øjeblik. Det øjeblik, du sætter den på dit ildfaste fad, så sker det med det samme. Sådan er det også forskellen på luft og vand. God tør luft heroppe, så er det faktisk okay. Det øjeblik, du kommer ned i vandet, er måske ikke så slemt som at sætte det på det ildfaste fad, men princippet er det samme. Hvad så? Hvis man nu tænker, jeg kunne da godt finde på at holde far ned her og så springe i baljen. Er der noget, man lige skal tænke på, inden man gør det? Altså jeg vil sige, at man skal nok sikre sig, at man har en rimelig god sundhedsstatus. Hvis man går rundt og tager sin hjertemedicin og måske er over i den meget tunge ende eller gang, så vil jeg lige stikke hovedet forbi lægen og sige, at det her er noget, du kan anbefale. Eller i hvert fald lige ringe derned. Men ellers så er det vigtigste, og det er så også det, vi prøver at fortælle folk, det er at sørge for at komme i et sted, hvor du kan komme op igen. Altså hvis du hopper ud over kanten her, så lige sikre dig, at der er trapper i enderne. Og måske skal jeg gå ned ad trappen, i stedet for at få det her chok ved at gå ned fra et spring her. Ikke? Nu har du selv prøvet at hoppe i baljen, mens det er koldt. Hvad kræver egentlig mest mod? Det der med at lidt ligesom at hive et plaster af. Skal man gøre det i et stort skrig eller i små hy? Jeg plejer at tage tøsmodellen. Jeg plejer at gå ned i vandet, stille mig, putte min håndled ned i vandet, lave et hurtigt dyb,
sådan at jeg lige bliver våd. Der er et eller andet, lige når den rammer der mellem skulderbladene på ryggen, hvor det hele, det, man får verdens dybeste vejrtrækning på et øjeblik. Og når man så har gjort det og fået ro på, så lægger jeg mig ned og svømmer. Det er helt klart den, jeg foretrækker. Det andet er jo bare sådan et dyb se, jeg kan. Det, jeg snakker om, det er faktisk det, kan du styre det også. Nu aner vi ikke rigtig så meget om, hvordan udsigten ser ud til med vinter i Danmark. Vi kan stå her om en måned, så er der bare nærmest is over det hele. Det ved vi ikke. Men hvis man nu falder i vandet her senere på vinteren, eksempelvis går igennem isen, hvis vi når at få sådan noget, hvad skal man egentlig gøre i sådan nogle situationer? Igen, få kontrol over din vejrtrækning. Og de fleste vil sige, lad være med at gå ud på isen, hvis du kan falde igennem. Så tag lige og lyt til sådan, ikke bare din egen sunde fornuft, men de skilte, der er osv. Jeg ved godt, at jeg tror, vi kan faktisk have en 70 kilos person på 4 cm is. Men der er ikke nogen grund til at tage chancen. Når du har fået styr over det, så lægger du dig om på ryggen, og så prøver du at mave dig op og gøre din overflade så stor som muligt. Fordi jo større overflade, jo større del af isen bærer. Og det, der er vigtigt, og ikke panikke af, når man lige prøver første gang, så knækker der lidt af. Altså, jeg har også prøvet at ryge igennem isen, der var heldigvis kun 1,5 meter dybt. Og det var nok til at lige gøre forsøget. Ikke? Men altså, du har tøj på, når du ryger gennem isen, det bliver meget tungere. Og det kan også være, at det måske er det, man skulle gøre. Tag sit tøj på herned, og så sige, kan jeg også her? Så man kan prøve i våddragt, man kan prøve i, som vi har set ude hos vinterbaderne, tekstilfri. Og så kan man bruge i fuld tekstil med hue, vanter og sko og støvler og sige, men flyverdragt til børnene for den sags skyld. Ryger de bare ned og står på bunden, så er det godt, at vi har livredderne, ikke? Ja, det er det. Hvordan egentlig nu, altså det her med altså, mennesker frygter jo om noget, så er det jo drukkendøden jo. Den har også overordentligt ubehagelig. Jamen, det er jo netop det. Men altså det her med det kolde vand. En eller anden mærkelig årsag, så er det ligesom, at mennesker har, at det ikke er så farligt at drukne, når det er sol og sommer, og det er dejligt vejr, så gør det ikke så meget. Men når det er koldt, så er det helt forfærdeligt. Ja. Men hvis man nu skvatter i et sted, og man ikke kan komme op, er det så den gode gamle teknik med flyd for helvede, der virker også her? Jamen, det gør den. Men her vil jeg faktisk lige sørge for at hovedet lidt over vandet. Fordi at det øjeblik, at du får hovedet ned og ikke er vant til det, så smerter det virkelig meget. Og nu er jeg så skaldet, så mit hår hjælper ikke så forfærdeligt meget. Men hvis man har en hue, hvis man har noget andet, flyd, og så gør din overflade så lille som muligt. Og det er sådan to lidt modstridende. Så hvis du kan flyde uden at lægge armene ud til siden, men tage dem ind, buk lidt i benene, det kræver noget mere teknik. Hvordan egentlig, her gælder vel også det gode gamle klassiske baderåd, bad ikke alene? Jeg vil sige, her gælder faktisk det baderåd, at den ene er i vandet, og den anden står på kanten. Sådan at når du går i panik, så har den anden overskud til at hjælpe dig. Fordi hvis, hvad er der her, 1,70 meter, hvis der er en, der kravler op på ryggen af dig her, og du synes, du skal have ham op ad trappen, så spreder panikken sig til 2, 3 eller hele holdet. Og derfor er det en god idé at stå heroppe, måske lige tage denne her og smide ud til ham, så han kan tage fat i den i stedet for i dig. Nu kan vi ikke pille den ud, men der var faktisk hernede på Østmolen i Gilleleje opsat noget nyt redningsudstyr. Ja, vi har sat nogle redningstorpedoer op. Det er dem, livredderne bruger. Der er stadigvæk redningskrans, som der hele tiden har været alle de andre steder. Men simpelthen for at teste, om hvad synes folk om det i stedet for. Redningskransen blev udviklet før Christian den 4., og der er ikke rigtig lavet noget om siden. Den er god til lige at droppe ned, men hvis den skal længere væk end der, hvor du kan kaste den, så skal man tænke sig godt om. Men den, det er jo sådan en lang dims, hvis man kan bruge det udtryk. Ja. Hvordan fungerer den? Hvis man står og kigger ned, så kan det måske godt være lidt svært lige at læse brugsanvisningen, hvis der er en, der ligger og skriger i vandet. Ja. Altså, der er piktogrammer på, og hvis man kommer herned, så kig, hvordan den ser ud. Og så spørg livredderen, han har en med, så vi ikke behøver at hive den her ud, når man gør det. Vi er meget glade for dem, fordi de er markant lettere at svømme og redde med, og vi kan række dem ud til at sætte imellem os og den, der er i panik. Hvordan
På hvad tidspunkter er det så her i weekenderne, her lørdag og søndag, resten af november måned? Hvad klokkeslæt er livredderne så på stranden? Vi er der fra kl. 11 til kl. 15. Og man kan også komme ned og få taget sådan en kajvaltertest hernede. Så man kan faktisk få lov til at svømme 100 meter bjerge, 100 meter svømme, 100 meter bjerge, 100 meter. Og se, hvad man dur til. Og livredderen har dukker med osv. Men mest af alt, så er vi for rådgivning for dem, der prøver første gang. Og sørge for, at der er den tryghed for, at det ikke går helt galt. Ja, fordi nu, ikke en hemmelighed, corona har jo i den grad just spoleret både sommer og efterår, forår og alt muligt andet nu her. Livredderne, har de været så meget i gang, som man egentlig havde forventet hen over sommeren? Altså, vi har faktisk haft mere at lave, end vi plejer. Vi har været dybt taknemmelige for corona i forhold til antal gæster på kysten, fordi de er kommet, når det har været overskyet, de er kommet, når det har været blæsvejr, de er kommet, når det har været solskin, så har folk været sådan her, men vi skal ud. Vi kan ikke holde ud og sidde mere herhjemme, og der er grænser for, hvor mange gange man kan gå på museum, og børnene stadigvæk synes, det er sjovt. Så de har været gode til at komme ud. Det er de stadigvæk, og nu prøver vi så at putte det her tilbud ovenpå, når man ikke bare kan tage i svømmehallen, som man plejede at gøre, eller måske er lidt utryg ved det. Og dem, der ikke har prøvet det før, kommer ud og prøver første gang. Prøv at lægge mærke til en humørstigning, der er, når man kommer op af det her vand. Det er helt vildt. Altså, et dyk gør dig i godt humør et kort stykke tid. En lille svømmetur, så er stemningen løftet resten af dagen, og den værste vinterdepression er væk. Og hvis man nu jo for eksempel er sejler, så er det måske også en rigtig, rigtig, rigtig god idé rent faktisk at komme ned og få det prøvet af og ryge i baljen med noget tøj på. Altså hvis man er sejler, der er det måske en rigtig god idé at sige, hvad er det for noget tøj, jeg sejler i? Hvad er det for en redningsvest, jeg er på? Vil den faktisk gøre en forskel, når jeg kommer ned? Der er måske nogle af dem, der har nogle af de her selvoppuslige, de lige skal have testet patronen på, inden at de skal skifte den. Alle de små ting kunne man godt lege med.